Hej så alle sammen, velkommen til den her video. I dag der skal jeg lave en lille kærestetag med min kæreste. Og mange af jer tænker nok, hvem er det, hvem er det, hvem er det, hvem kan det være? Hvor er vi henne? Hvordan ser hun ud? Hvordan ser han ud? Men jeg synes bare, at vi skal byde velkommen til min kæreste. Kom her. Og det kan jo godt være, ja. Vi har fået tilsendt nogle dejlige spørgsmål fra vores seere, og vi har en dejlig mand, der står deroppe. Han stiller os spørgsmålene, og så svarer vi egentlig bare på dem. Er du klar? Ja, jeg vil bare lige starte ud med, at det kommer nok som et chok for her, at vi to er blevet kærester for den samme. Men jeg vil gerne undgå negative kommentarer og sådan noget. Ja. Det vil jeg helst ikke. Nå, ja. Ja, spørgsmål. Lad os gå i gang. Yes. Hvad er det vigtigste for jer i jeres liv? Hvor du der? Ja, altså, jeg tror, efter jeg mødte Dennis, så tror jeg, at det vigtigste for mig, det er, det er en god nat søvn. Fordi det får jeg godt nok ikke meget af for tiden. Det vigtigste for mig, det er dig. Det var sødt skært. Ja. Næste spørgsmål. Hvordan forløber en perfekt dag for jer? Jeg tror, at en perfekt dag for mig, det må være, sådan rigtig hygge mig. Hvis jeg har været nede i Netto, så kommer jeg hjem i går, og så bare komme ind og så putte sammen med dig. Det er også det samme for dig. Ja, ja, ja. Altså bare, når man kommer hjem fra en hård dag. Ligger hold i hånd og... Har været ude og gå med en tur med hunden hele dagen, nærmest. Nyde hinanden. Bare være tæt på hinanden. Altså, der er ikke vigtigt. Nogen af os, der kan lide at lave mad, jo, så det er tit. Ja, der er meget takeaway, ja. Men det er også fint nok, det er papsalak, altså det smager bare ud. Det er rigtigt, det er hyggeligt. Ja. Næste spørgsmål. Ja, næste. Beskriv jeres følelser for hinanden med tre ord. Det er jo nemt. Du er sød. Så han taget tre ord og sat sammen på den måde, de lille fnuller. Jeg vil sige, du er dejlig. Ej, stop. Nej, det er følelse, det er bare fjolle, jo. Ja, det er bare fjolle. Vi kan godt tage pæs på hinanden. Kys. Næste. Hvad fandt I for ved hinanden? Jeg tror, at ved dig, der var det nok bare din dejlige personlighed, og altså, du ved, sådan kigger dybt ind i hinandens øjne, og jeg bare kan se, du ved. Og så puttede jeg min saltnosser i munden på ham. Ja, så, men det behøves vi ikke komme ind på nu. Der er ikke mere der, altså det har vi jo snakket om. Det er jo flot. Ja. Så, næste. Hvilke tre ting har I til fælles? Den tager du. Tager det? Ja, det er dig. Det får du lov til. Vores... Vores udholdenhed. Vi er begge to lige døde med det. Og Og vores kropshygiejne. Og Og vores spisevaner. Så det er bare alt det, der gør, man er gode kærester. Jeg kunne ikke sagt det bare selv. Nej. Det kunne jeg selv godt ikke. Næste spørgsmål. Beskriv den ideelle kæreste-weekend. Der var jo den gang der, hvor jeg lavede varm leverpostej med champignon og cocktailpølser og bacon til dig. Det kunne du godt lide. Ja. Det kunne være en hyggelig aften for os. Ja, hvor vi lige varmer sådan lidt noget leverpostej. Ja, på en rugbrød. Ja, og så bare lige, du ved, lige putter måske frækker den og putter lidt smør under rugbrødet der. Ja, og så går vi en dejlig tur op til bageren og henter rugbrødet og går tilbage igen og får varmen. Nogle champagne, de der var champagne og det der bare... Ja, det kunne du godt lide. Ja, det kunne jeg godt lide bagefter, hva'? Nå, det er nogle gode spørgsmål, I sender ind, det vil jeg sige. Jeg er rigtig glad for alle spørgsmål og det er også. Forhold, og jeg er glad for, at vi kan være så åbne her om det. Og I accepterer os. Ja, og jeg elsker jer. Hashtag open. Hvilket sted i verden vil I helst tage hinanden med? Det ved jeg godt. Hvad vil du være? Det ved jeg godt. Thailand. Jeg tror Skåne var også højt på min sådan, list. Skåne? Ja. Jeg synes bare, jeg har da fortalt dig, at jeg gerne vil have dig til at besøge min familie der. Hvorfor siger du Thailand som det første egentlig? Det er jo fordi, der er en masse af folk dernede, der har noget til fælles med os. Der er os, en masse små drenge, du kan, ja. Og der kan vi være os selv nede. Det ved du også godt, det har vi slet talt om. Vi kan være os selv dernede. Det kan vi nok være i Skåne med min familie. Er du sikker? Det har vi. Vi har jo talt om det der. Min mor vil nok have et problem med det, men altså, min mormor og sådan noget, de vil da være... Jamen sidste gang, der havde jeg næsblod. Ja, det var min mor for helvede. Det gør du heller ikke mere i orden, Kasper. Men tak for spørgsmålet. Tak for spørgsmålet. Ja. Næste spørgsmål. Hvad kan I bedst lide ved hinandens udseende? Nu lader du bedst lige vidt udseende, fluller. Dine øjne.
Min øjne? Ja. Jeg tror, at det er dine kinder. Jeg visker lige ved dig. Hvad er det pinligste, I har oplevet sammen? Jeg tror, at der er ikke noget pinligt i vores forhold. Hvad hedder det? Dennis' mor opdager os på et tidspunkt i... Ja, det er rigtigt. Ja. I at kysse. Ja, det var rimelig pinligt. Ja, der fik du blodtød. Ja, det var, der gik jo fandme af mig. Men det var også lidt akavet. Hvad er det sjoveste, I har oplevet sammen? Det er hver dag. Det er hver dag. Hver dag med ham fnuller her. Det sidste. Beskriv jeres forhold med en filmtitel. Jeg tror... Har du en? Jeg vil gerne lige tænke, tror jeg. Jeg tror, jeg har... Hvad hedder det? Piger i trøjen. Den med Dirk Passer. Jeg har den der dokumentar. Jeg tænker, det er fordi, jeg tænker sådan hele tiden. Super size. Nej, jeg tænker hele tiden på dig og mig derude sammen. Jeg tænker den der cumshot. Og så den... Nej, den har jeg ikke set. Hvorfor tænker du kun på sex? Nå, men tak fordi I så den her video, og selvfølgelig tak fordi I accepterer os, og giv det et like. Husk at se hans kanal også, og husk også at give ham en masse kærlighed. Det er nemlig ikke nemt at være alene, når man er, så derfor har vi også hinanden. Så husk at gøre alt det der, I gør, og så kan I have det godt. Hej hej! I love it, Christmas.